velkommen til TVF News. I forbindelse med Europaparlamentsvalget den 25. maj har vi valgt at sætte fokus på Det Radikale Venstres spidskandidat Morten Helveg Petersen. Det Radikale Venstre går ind for patentdomstolen og bedre samarbejde i EU. Mit navn er Morten Helveg Petersen. Jeg stiller op til Europaparlamentsvalget for Det Radikale Venstre. Jeg tror på EU. Jeg vil kæmpe for hurtige tog gennem hele Europa. Jeg vil kæmpe for vindmøller i stedet for Putins gas. Jeg tror på EU. Jeg vil kæmpe for fri bevægelighed for alle EU-borgere, og alle, der arbejder og bor i Danmark og betaler skat, de skal have ret til velfærdsydelser. I stedet for grænsebom vil jeg kæmpe for kriminalitetsbekæmpelse over EU's grænser, men selvfølgelig med et større og forøget samarbejde. Jeg vil kæmpe for et bedre klima og miljø i hele verden, fordi jeg tror på EU, og så kan dine børn også nå at opleve Maldiverne. Mit navn er Morten Helveg Petersen. Stem på mig til Europaparlamentsvalget. Jeg tror på EU.